fredag. Tid til at komme væk. Tid til at komme væk. Væk fra sure forældre og dårlige miner. Far væk. Tid til at fylde årene med alkohol. Tankerne forsvinder. Jeg gør i dag. Overskrider grænser igen. Kan jeg genkende mig selv? Hvem er jeg, når alkoholen rammer? Mig selv eller en anden? Lever jeg et dobbeltliv?